Ja, dat is grappig. Kom maar, Joe, kom maar, Joe. Kom maar. Efter 3,5 minut scorer Odden til 1-0. Thank you.
Ja,
Thank you.
Og vi har rundet kvarterstillingen af 1-1. Come on!
Efter 21,5 minut kommer vi bagud 1-2. Han skal ikke.
Ja, vi har en afbrydelse. David ligger i græsset. Han tror, han er slået ned. Så han er lige under behandling. Yeah.
Cirka 32 minutter. Ja,
Ja, ik ben er niet.
Thank you.